Welcome to the 31st World Championships her i Odense, Danmark. Velkommen til de 31. verdensmesterskaber i trampolin, tumbling og dobbelt mini her i Odense. Står vi i Odense, og vi skal til i gang med åbningsshowet til VM i tumbling. Og vi er nogle 9 piger, der skal danse til Hit og Pie, hvilket er et nummer, vi lavede i musikshowet. Og så de andre, de skal løbe ind og repræsentere alle lande ved at løbe omkring. Det glæder mig, jeg er spændt, og der er mange mennesker. Pigerne har lige været i indledende runder. Hvordan er det gået? Det gik ikke så godt. Det kunne have gået bedre, men Sara og Anne-Sophie Juhl, Anne-Sophie Okkerstrøm, de klarede det rigtig godt. Og de andre var også gode alligevel. De forklarer, hvad lavede de? Anne-Sophie Juhl, hun laver dobbelt strakt og rigtig godt. Ja, rigtig godt. Og whip helt til lukket full out, som hun desværre ikke står. Men hun kører den, og det er mega vigtigt. Og Sara Osgaard, hun laver en flot abstrakt og whip helt til lukket full out. Og hun står, det var også rigtig godt. Og Anne-Sophie Okkerstrøm, hun laver abstrakt og whip helt til lukket full out. Og det kørte også, som det skulle. Det var rigtig lækkert. Johanne, hun laver abstrakt til dobbelt lukket, som hun desværre ikke står. Og hun i anden omgang laver hun whip helt til lukket, strakt full out til knæ, desværre. Hvordan var det at være på hjemmebane? Mega fedt. Det var mega fedt. Det var sådan en kuldegysning over det hele. Hvordan gik det? Udmærket. Ja, okay. Det var fint nok. Ja. I forhold til at banen den var sådan lidt anderledes, end vi er vant til. Ja. Så okay. Men holdfinalen er I kommet med? Nej, desværre. Desværre. Der skulle lige lidt mere til. Yeah. Så en fed oplevelse, det er vi ude i. Ja, helt sikkert. Meget. Mega fedt. Det er ikke gået mega godt, som sige. Men der har været rigtig fint spring ind imellem. Okay. Så har hun gjort også fint. De to andre, de gjorde det ikke helt perfekt. Hvad forventer vi af drengene senere? At de vinder. Just one more thing, the crowd. Jeg tror, at der kommer rigtig fint spring. Det tror jeg. Spændende. Kom så! Ja, så går det. Ja. Det var en god oplevelse, og jeg fik kørt nogle gode omgange, og ja, det var som jeg håbede. Det var god stemning og masser af folk, så det var fedt. Og hvordan er det gået, Rasmus? Det er gået godt. Lige nu ligger jeg på en 23. plads, tror jeg nok det var. 22. Ja. Og så ligger vi nummer 5, eller vi har de samme point som Canada i holdfinalen. Så lige nu leder vi efter det der nogle tiebreak-regler, som vi kommer med. Så det går godt. Og hvad med holdet? Hvordan er det gået for dem? Det er gået nogenlunde, synes vi. Vi har haft en lidt svær træning op til, men ellers er det gået rigtig godt, synes jeg. I hvert fald tillykke. Tak skal du have. Og værsgo til Anders Lesch. Det er gået nogenlunde. Jeg er kommet i finalen, men vi har ikke fået en holdfinale, og jeg missede lidt min første øvelse, men det gik lige på hængende hår. Så hvad er forberedelsen til finalen? Jeg skal have killeren op at køre, og jeg skal bare smadre den. Det glæder jeg mig til.
Kom nu. Kom nu. Ja, det er fint. Godt nok. Twist pass fra Adam.